Der er jo mange spørgsmål om det her med penge og kirke. Og jeg har gjort det sådan, at jeg har printet nogle af de udsagn, nogle af de ting, man siger om kirken, ud. Ja. Og så vil jeg bede dig om og sådan at kommentere lidt på dem, så kan det være, at jeg beder dig om at uddybe det. Det er fint. Men de er her først. Gud giver penge til det, der er vigtigst. Hvad siger du til sådan en? Jamen det er faktisk en af de ting, som jeg selv arbejder meget ud fra, at når vi giver, så er det ikke fordi Gud har brug for vores penge. Men det ting, som Gud ønsker at se ført igennem, det vil han også sørge for, at der er midler til. Og når vi giver, så er det faktisk mere ud fra, at vi selv bliver velsignet af det. Så har vi det næste her. Hvis man giver, får man mere igen. Ja. Kan det svare sig at give til kirken? Nej. Ikke hvis man ser det på den måde der. Men hvis du giver dit liv til Gud og stiller dig til rådighed, så vil Gud ikke svigte dig. Og det er en helt anden måde, altså der får vi en anden synsvinkel ind på det, end det her med, at jeg giver for at få noget igen. Den der beretning om enken Skæv, hvor hun står og giver den her lille mønt og forsøger at gøre det i det skjulte, fordi det er måske et lille beløb, det bliver netop fremhævet i Jesus at sige, her er der tale om en, der giver af hjertet, og derfor så er det ikke størrelsen, det vi giver, men det er vores indstilling til det at give, som betyder noget. Hvis vi læser Bibelen igennem, så står der rigtig, rigtig meget om penge, og vi skal tale om, hvad Gud har givet os i Bibelen, og derfor skal vi også tale om penge. Og ikke det her med, at penge er noget, vi skal plage folk for hele tiden, men vi skal lære og uddanne alle troende til at forstå velsignelsen ved at give. Det er ikke rigtigt, at vi ikke skal snakke meget om det, så det må du... Ja, okay. Ja. Men kristne, de ved for lidt om økonomi. Hvad siger du til den? Det er heller ikke rigtigt i min oplevelse. Altså, kristne har faktisk en god økonomisk forståelse. Men der er nogle udfordringer, fordi kristne har hele tiden det her med, at kristendommen det er barmhjertighed, det er noget, det er hjælpsomhed osv. Men med hensyn til økonomisk sans og forståelse, der er det mit indtryk, at kristne er meget fornuftige og har en god fornemmelse for det med penge og økonomi. Der er ikke noget galt i leveri? Nej, det må man gerne, men det er mere afgørende, hvordan man er rig. Et eksempel er for eksempel ham, der hed Greve Zinzendorf for mange hundrede år siden, som startede brødmenigheden. Han var en rig greve i Tyskland. Han fik et kald til at gå ind i noget, og han stillede sin rigdom og sine midler til rådighed, og det blev til en kæmpestor verdensomspændende bevægelse og vækkelse. Og derfor så er det ikke så meget et spørgsmål om man er rig, men hvordan man er rig. Jeg tror, der er en lignelse fra Bibelen, eller en beretning om den her rige unge mand, der kom og sagde, jeg har holdt alle budene fra min ungdom af, hvad skal jeg gøre for at få evigt liv? Og der fik han at vide, du skal forære alt din rigdom bort og komme og følge Jesus. Og det var jo fordi, han havde den her opfattelse, at han kunne købe sig eller handle sig til sin egen frelse og retfærdighed. Og det måtte han sættes på plads med. Men det misforstår mange, som det, at det er forkert at være rig. Det er ikke forkert at gå i pænt tøj, det er heller ikke forkert at have en god bil osv. Det er heller ikke forkert at have penge. Men hvis det får lov at blokere for, at man kan leve sit liv med Jesus i centrum, så har man et problem. Jeg har aldrig brugt 10 eller 10% som en regel. Jeg ved, der er nogen, der har gjort det og har været velsignet af det. Men jeg er bange for, at for mig vil det være sådan, at jeg vil blive ligesom fariserende, der ligesom bliver selvretfærdig, siger, nu har jeg givet 10%, så har jeg gjort det, hvad der er mit. Så jeg ser anderledes på det og siger, hvis jeg lader Jesus komme ind i mit hjerte, så følger jeg mit hjerte, når jeg bruger mine penge, min tid, min bil, mit hus, mine ressourcer og min tid også som en del af det. Og så er det sådan set ikke 10%, så er det det hele, jeg stiller til rådighed. Når jeg så bruger penge på mig selv, så gør jeg det, fordi Gud elsker også mig, og jeg har lov til ligesom at blive velsignet af de ressourcer og de midler, jeg har. Jeg har boet 10 år i Asien. Mange kristne der har stort set intet, men de har den der indre glæde, der kommer af deres tro. Men det er ikke sådan, at vi kan sætte lighedstegn her. Og derfor er det ikke bare nogen selvfølge, at en simpel giver alt væk og lever i elendighed og fattigdom. Man lever med Jesus i hjertet, og så bruger man det, man har. Bibelen siger
rigtig mange, mange ting om penge også. Og som jeg nævnte tidligere, så står det mange forskellige steder. Men det grundlæggende er, at Jesus siger, at du kan ikke tjene både Gud og mammon. Uanset hvad vi har, om vi har lidt eller meget, så må det være i en balance, hvor vi siger, at det at tjene Jesus, det kommer først. Jeg har taget den beslutning, at hvis jeg går til en gudstjeneste eller til et møde, hvor jeg forventer, at der bliver samlet ind, så har jeg sagt til mig selv, hvis ikke jeg er villig til at give, hvad jeg betaler for en biografbillet eller for at se en sportsbegivenhed, så burde jeg slet ikke gå derhen. Og det er den overvejelse, jeg synes, man skal gøre. Er det her møde, er den her gudstjeneste så relevant for mig og så vigtig for mig, at det er lige så vigtigt, som når jeg vælger at gå hen og se en biograffilm eller se en sportsbegivenhed eller hvad man nu gør. Så åndeligheden, den er ikke sådan noget, der bare flyver i luften. Ånden vil have en krop at handle igennem. Og det er der, vi bliver udfordret. Også på pengene. Er du meget rig? Det kommer an på, hvordan du ser på at være rig, men jeg har ikke mange penge. Men jeg har nok. Okay. Og jeg har også nok til at give af.